Hey, nu kommer Alex' fans herind, kriminelle Alex fans, og siger, nu kan jeg græde mig ihjel. Det er en, der hedder Gylp 2. Hvem kender ham? Han skriver her ordret, du kan græde dig ihjel for evigt, sådan som du svinder. Han kan ikke engang stave, man. Random folk til. Det er Alex, er ikke random folk. Han går og tjener penge på og er sammen med Lars, som er fuldstændig vågne, ikke også? Og han går her og mausevurderer, ikke også, at vi skal følge det her, at de her ikke pædofile svin, som har tasket mig fuldstændig i stykker. Dem skal vi bøje nakken for, ikke også? Og så skal han sidde for en frimur på tingene, ikke også? Og spille held sammen med Lars, ikke? Mens jeg lider her, ikke? Og nu kan jeg græde mig ihjel, siger Alex. Venner, ikke? Han skriver her, folk til ude i det danske samfund, ikke? Og ved du hvad, jeg gør ikke andet end at prøve på at redde Danmark, ikke også? Du sender kun dårlig karma. Nej, det er Alex, der sender dårlig karma, og så hans ulækre venner her, ikke? Ud til med negative ord igen. Hvad står det? Du kan græde dig ihjel for evigt, sådan som du svinder random folk til ud i det danske samfund. Du sender kun dårlig karma ud med de negative ord, du igen, der igen gang er sandt. Jamen, jeg ved ikke, hvad altså, han er jo fuldstændig ikke engang stave heller, ikke også? Og så sviner han mig til, ikke også? Og jeg sidder her, og jeg har ikke en eneste menneske, og jeg har ikke gjort andet end at gemme for Danmark og vores frihed og vores børn, men... Og så skal jeg finde mig i det her fra Alex af, men... Ikke også, at han bor ikke i struer, det ved vi udmærket godt, ikke også? Han er så ulækker og så varmel, men... Ikke også, og jeg har... Ved du hvad? Jeg elsker dig, Alex, fordi det skal vi ikke, og du er tilgivet, ikke? Og bla bla bla, ikke også? Men, ja, du er en... Ved du hvad? Du er en af de der kristne, ikke også? Som jo ligesom bøjer dig for satan, ikke? Og for egen kødelige lyst og skyld, ikke også? Du er ikke en, der rækker en hånd. Nej, nej. Du ringer rundt til alle dine venner, ikke? Og hver gang du har et eller andet problem, ikke også? Og så har du Lars, ikke også? Som jo, hvor han elsker dig, ikke også? Sikke en surprise, ikke også? Nej, hvor var han glad for at se dig igen, ikke også? Og så kan vi andre... Vi kan dø, ikke også? Fordi det pisser du dig på, ikke også? Og så byder du mig den her ydmygelse igen og igen og igen, ikke også? Og ved du hvad? Du skal stoppe med at sige, at det er Lars, det er kriminel. For hvis det er nogen, der er kriminel, så er det alle jer, der følger den her kriminelle frimurlovgivning, ikke også? Som jo er bygget på fake, og det ved Flemming og Anders Vargul fuldstændig alt om, ikke også? Men hvad skal jeg gøre, ikke også? Ikke, og jeg er kvinde, ikke også? Og kvinder har åbenbart ingen respekt her i Danmark, ikke også? I vågens samfund, ikke? Dem bliver gennemtæsk, ikke også? Fordi vi skal op imod de her kneptøser af de her vågne mænd, ikke også, som jo ligesom styrer her. Alex må jo have krammet på Lars. Jeg ved det ikke. Jeg fatter ikke, at de to kan arbejde sammen. Og det er min mening, og så kan I have mig for det.